Jeg kan slet ikke være inde i mig selv, jeg synes. Når vi laver plader sammen, så bliver vores venskab tættere. Derfor har jeg lyst til at blive ved med det. Hvis jeg kunne mærke, at det, vi lavede musik sammen, ville drive os fra hinanden, så ville jeg nok vælge det fra. Vi er ladet lys. Lyset tager dig mod solen og ud i rummet. Og det er ikke noget af det andet pis, der hjælper dig på vej. Det er, når du krasser af, så er der én ting. Det er den vej.